selvfølgelig må hunden lege. Hunden skal lege. Men I skal også lige huske, der er også en anden ting, der er en leg. Og det er altså træning. Træning er en leg. Men jeg ved godt, at man evigt altid siger, og har det her billede op i hovedet. Ej, prøv lige at se, der løber 10 hunde efter hinanden. Nej, hvor de hygger sig. Spørgsmålet er bare, om de alle sammen gør det. Nu siger Henrik, leger du nogensinde med din hunde? Hvis du spørger om det, så vil jeg sige ja og nej. Ja, jeg træner med min hunde. Det er super leg for mig. Er jeg en del af at lege fangeleg? Nej, det er jeg på dult mig ikke. Jeg er aldrig en del af den leg af hundelejen, som hunde har på den måde. Jeg laver menneskelige ting med dem.